never call you honey unless somebody's watching. I know it drives you. Det er gået over al forventning. Det har været helt fantastisk. Stor opbakning. Baby, I reach out for. Ja, der har været rigtig mange mennesker i gaden. Altså og det var rart at se, at det var i hele gaden, at der var mennesker. Ikke kun ved julebyen, men i hele gaden. Det var godt. Walking out in the middle of the street now. Jamen det er simpelthen gået så godt, og vi kun har haft 19 dage til at forberede alle tingene, og der er kommet så mange mennesker. Og mange deltagende, ikke? Og mange deltagende. Didn't know better, honey. Det er blevet større, end vi faktisk havde håbet på. Besøgende antal og deltagende. Lonely, or I'm just being lazy. Vi kan helt sikkert gøre mange ting bedre, men på 19 dage, så er der plads til forbedringer. Men vi øver os, og til næste år bliver det endnu bedre. Og større. Meget større og længere. Over en længere periode. Måske flere dage, hvis folk vil. Hvis der er rigtig god opbakning, så kunne det være, at vi skulle gøre det over flere weekender. Det er en mulighed. Hvordan man kan blive en del af os. Man kan starte med bare at møde op. Er der ikke et intro? Jo. Der er en digital platform, man kan hoppe på. Og så er man på. Og så kan man følge med i alle løjerne. Yep. Ja, hvem er vi? Vi er jo egentlig ikke nogen. Vi er jo bare en masse mennesker, som bare stabler noget på bænkene sammen og bare hygger os. Det er, hvem vi er. Det er, hvem vi er, ja. En flok venner, der har det sjovt og synes, vi vil gøre noget for byen. Er det ikke en række firmaer, der er med? Altså, det er en række firmaer, der er gået ind. Munk Fadelservice. Du kan tage pæs. Sjællands Sikringscenter. Og så alle. Ja, alle dem i gågaden, der nu har valgt at melde ind og være med. Isalongen og Smuk, Marcosi House, Ellevejskøbmanden derude, SP Lykke, Skjoldburne, Unik, Halsnes Bryghus, Lobbehjørnet, Herbar Emilie, flot arbejde i går. Altså der er så mange, som vi faktisk ikke kan huske. Ja, vi får udstyr her i sig på det. Ja. Får lige et blik på plakaten. Ja, nu skal vi lige have ryddet op. Det kommer der til at gå nogle timer med. Og så mangler vi pladsen til hytterne. Så hvis der er nogen, der kender et sted her i gågaden, vi kan have det hele opagniseret, så er vi hjertelig glade for at vide hvor. Der er noget i støbeskeen inden for meget overkommelig fremtid. Inden for det første kvartal næste år kommer der noget fra. Det kan vi godt. Det har noget med katte at gøre og noget med nogle tønder. Der er ikke rigtig noget, der er helt normalt, når vi stabler noget på bænkene sammen. Så det bliver i hvert fald rigtig sjovt i hvert fald. Vi har en masse oprydning. Der er flere timers oprydning. Ja, I vil se det på 2-3 minutter på videoen, men for os tager det 3-4 timer. Og når vi er færdige med det, så går vi på juleferie. Munken, har du ikke et eller andet, du lige skal vise? Inden du løber? Hvad skal jeg vise? Jeg fandt lige på noget. Altså ikke, at jeg har fundet på det hele. Jeg fandt på det dernede. Og det er sådan en prototyp på et logo, ikke? Jo. Så hvis der er nogen, som kunne være med til at tænke og tegne det her færdigt, hvad skal man så gøre? Kom ned i Ducator, tag en snak med Ken, eller kom ind i Sjællands Sikringscenter, og så finder vi ud af det. Og nu skal vi så i gang den vej. And I ask your friend, what's a fella to do? 'Cause her hair's black and her eyes are blue. And I knew right then I've been taking a whirl around a Sawtell prom with a Galway girl. Soft day, and I ask your friend, what's a fella do?
heart a ticket home. And I ask you now, tell me what would you do?